alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage. I dag der skal jeg filme en video, og det som jeg skal filme, det er min absolut yndlingsvideo at se på YouTube. Jeg ved ikke, hvad der er med de her videoer. Jeg ved ikke, om det var, fordi jeg godt kan lide at snakke for at tænke, ej okay, det kan jeg jo ikke, men altså alligevel, det er sjovt at se, hvad en anden pige har i dens taske. Den, hendes taske, mener jeg. Så det vi skal kigge på i dag er, som sagt, hvad der er i min taske. En taske, det er ligesom noget, en pige tager med sig hver gang hun tager ud af døren. Og der ligger bare sådan nogle specielle ting nede i den taske, som ligesom bare altid bliver bæret rundt på. Det skal lige siges, at jeg lige har fået den her taske, så jeg har ikke nået at komme til at lægge alle mulige slikkepindspapirer og alt muligt dernede i bunden endnu. Man skal altid filme en what's in my bag sådan om nogle måneder. Det her, det er min taske. Det er sådan her, den ser ud. Jeg synes, den er så flot. Den ligner en... Okay, nu skal jeg lige forklare noget. Jeg har i rigtig lang tid godt kunne tænke mig en Balenciaga-taske. Og jeg har jo så ikke lige haft råd, fordi at de her tasker, de koster altså 1.500 kroner, og det har jeg ikke lige haft penge til. Så det her, det er faktisk en sponsorgave, jeg har fået af noget, som hedder Buy I på Instagram. Og de har været så søde at give mig den her i sådan sponsor PR bureau gave agtig. Så ja, jeg er så glad for den her, også fordi at Balenciaga, det er så rigtig dyre skin, altså det er rigtig læder, hvor det her, det er imiteret læder, så det er ikke sådan rigtig læder. Men jeg kan stadigvæk godt bare mærke sådan på sådan selve kvaliteten og sådan noget, at den, den er så super fedt, og den skal lige gå lidt til og sådan noget, det kan man godt mærke. Men den er i hvert fald mega flot, og jeg er så glad for den her også. Altså, den ligner jo en Balenciaga, så det er jo lidt lige meget, om det så er, om den så er købt for 11.500, eller om jeg har fået den i sponsorgave. Jeg er i hvert fald mega glad for den, og der kan være ting nede i den, og det er jo det vigtigste. Så jeg gider bare ikke have, at jeg får alle mulige kommentarer på sådan noget med fufu, og ej, du har ikke råd til, og bla bla bla. Og den her video handler jo ikke om, hvor meget min taske har kostet. Den handler egentlig om, hvad jeg har nede i min taske. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal dykke ned i den her og se, hvad der gemmer sig hernede. Som I måske kan se, så er der et rum lige her. Og det hernede, der har jeg så lige min telefon liggende. Altså jeg plejer altså at have min telefon i min jakkelomme, men hvis nu at jeg ligger ned i min taske, så er det altid lige det der rum, jeg ligger ned i. Og ellers så har jeg faktisk ikke noget i det her rum. Der skal nok ligge sig et eller andet på et tidspunkt, men i hvert fald lige pt. Så har jeg ikke noget i det her rum. Hvis vi så åbner det store rum, så er det første, jeg altid tager med mig lige meget hvad, min MacBook. Og der har været meget sådan noget, ej, er der plads til en MacBook nede i sådan en her? Og det er der. Jeg har ikke det der sorte beskyttelse, fordi så ved jeg ikke, om min taske bliver for proppet. Men jeg lægger den i hvert fald bare ned sådan her. Fordi det kan den altså godt holde til. Og jeg har en MacBook. Det er min MacBook 13 tommer. Så den kan godt være hernede. Og inden jeg får mit spørgsmål på det her cover, så vil jeg lige sige, at jeg har fået det i sponsorgave af det, der hedder CaseApp, og det er sådan en hjemmeside, hvor man selv kan lave covers. Man kan også selv lave covers til mobiltelefoner og sådan noget. Så ja, det vil jeg lige linke ned i beskrivelseboksen. Så har jeg lige en læbepomade. Det her er bare sådan en for normal, tror jeg. Så har jeg mine nøgler, og dem har jeg i sådan en læder ting her. Jeg ved faktisk ikke, hvor det er fra. Det ligner lidt Ray-Bans mærke, det her, men det er det ikke. Men det er i hvert fald sådan en læder ting, jeg har haft i 100 år, så jeg ved det faktisk ikke. Og så er det egentlig den her sådan ting, sådan metal ting, som mine forældre bare har haft i 100 år, som ligesom holder alle mine nøgler. Og jeg har altså bare mine cykel, husnøgler og alt muligt. Ej, hallo, hvornår man det bliver sådan noget med, at man ikke skal have nøgler, men at nøgler bliver sådan mega gammeldags, så man skal have alt muligt andet til at løse ting op med. Ej, fuck. Fordi når man tænker over det, så er det jo ret sådan nøgler. Altså det er jo sådan materielle ting. Det er jo helt mærkeligt. Næste ting, jeg lige hiver op, det er min oplader. Og den har jeg egentlig med lige meget været. Fordi at man ved sgu aldrig, hvornår at ens telefon går ud. Og jeg har prøvet mange gange, hvor min telefon gik ud, mens jeg var på farten eller sådan noget. Og jeg så lige så, der var et stik, hvor jeg bare tænkte... hvor jeg så bare tænkte sådan der, hvorfor tog jeg ikke min oplader med? Så kunne jeg lige så godt bare lige sådan oplade den. Så jeg har den egentlig bare altid med mig. Næste ting, jeg så også lige hiver op, det er mine høretelefoner. Og de her, de ser måske lidt anderledes ud, end hvad jeg normalt lige har set, fordi der er sådan en adapter på. Og det er sådan en adapter, fordi jeg har en iPhone 7, og der er ikke det der stik i, altså det der høretelefoner stik. Så de her, de kan ligesom ikke passe, de der normale høretelefoner. Så har man sådan en adapter, som man bare kan sætte på her, og så er det sådan en iPhone-oplader, som man er den, man bruger sådan til at
sætte ind, når man skal høre musik. Så det er i hvert fald de her. Okay, det næste ting, jeg lige hiver op, det er en kuglepen, fordi jeg kan godt lige altid bare lige have noget, sådan jeg kan skrive med. Fordi man ved aldrig lige, hvornår der kommer nogen, der skal have en autograf. Det der var altså totalt for sjovt, okay, det håber jeg, I ved. Men det er i hvert fald min kuglepen. Den er mega cool, den her, der er så YouTube. Jeg fik den dag, da jeg var til noget eventforedrag. Ej, hvor var det bare minder. Stay Copenhagen, det var en god dag. Næste ting, jeg lige hiver op, det er min kalender, og det var sådan, jeg købte, fordi jeg har så mange planer. Så mange sådan arbejdsplaner, du ved, med min blog og med min YouTube-kanal og alt muligt. Altså, der er virkelig meget sådan, man skal se til. Så det er mega fedt, at jeg sådan kan skrive alle mine møder og sådan noget op her. Og bare sådan alle mine planer, så jeg ligesom kan holde styr på dem. Og ude på forsiden, der har jeg bare sådan lidt, fordi jeg synes, den var lidt grim uden. Så jeg tog bare sådan et eller andet polaroid billede af mig. Så kan man også se det med i kalenderen. Jeg ved ikke. Ja, det var lidt tilfældigt. Det bare var det her billede. Det klister bare lige på, så synes jeg bare, det så lidt sejere ud. Det næste, jeg lige hiver op, det er mine solbriller. De her, de er fra noget, der hedder Safel, som jeg fik i sponsorgave. Og det er i hvert fald lige, jeg synes, de er så nice, at sådan nogle kalder jeg nogen. Og jeg ved godt, at det ikke er sommer. Jeg ved godt, at solen ikke skinner. Men stadigvæk, jo, det skinner faktisk. Solen skinner faktisk nu. Men stadigvæk, så har jeg det bare sådan lidt fuck vejret om, hvordan det er. Solbriller, de er bare sådan cool lige meget hvad. Og de kan altid bare spice et outfit op. Så jeg elsker bare sådan at have nogle solbriller. Det næste ting, jeg lige hiver op, det er min pung, og det er sådan en pung, som min mor har givet mig, eller det er faktisk min fars gamle. Og der har jeg egentlig bare sådan nogle, hvad er det her? Nå, jeg kan i hvert fald se her, jeg har nogle gavekort og sådan noget i den første. Og så har jeg her mine to rejsekort. Jeg har faktisk to. Og hvorfor har jeg to? Men det er fordi, Silja og Angelica, vi kører rundt i hele København. Og de mere, der er altid en af dem, der mangler en rejsekort, så har jeg lige altid et til dem, ikke? Så det er værd at bruge dem på nu. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg havde to, nemlig. Okay, så her, der har jeg bare alle mine bonger. Okay, jeg kan bare se hele bundet, det er bare brugt på mad. Det er bare Flottenheimer og Fakta og okay. Så har jeg ligesom det her, hvor at alle mine sådan der småmønter og kontanter ligger, fordi det er bare godt at have nogle gange sådan kontanter. Og så har jeg, lige her kan jeg se en masse polaroidbilleder. Nå nej, der er også et kort til Café L'Orange i Valby, som vi alt det samme sted for mig og mine venner. Så har jeg bare alle mulige polaroidbilleder, som jeg lige skal have hængt op. Det har jeg sgu ikke fået hængt op endnu. Og, ej, det kan jeg sgu ikke vise det her. Pinligt, mand. Ja, det er en What's in My Bag, selvfølgelig viser jeg alt, hvad der er i min taske. Jeg har sådan en lille rum her. Men prøv at høre, før folk flyver ud, det skulle bedre gå med det, end ikke at gå med det. Og ja, så det har jeg, og jeg tror mig, alle på min alder går med sådan noget. Altså alle piger, jeg kender, de går med sådan et. Så har jeg også lige, kan jeg se, min scrunchie, jeg ved for jo, det er fordi, jeg lige havde den i går. Men der ligger også min scrunchie. Det her, det er den eneste scrunchie, jeg ejer, og det er en mega fed scrunchie. Den var mega stor, og så er den købt i Episode for 20 kroner. Man kan få sådan for 20 kroner derinde nemlig. Nå, så har jeg sådan i tasken det her lille rum her. Og der er det der sådan spejl, der fører med til tasken, hvor man også kan ligge et eller andet heromme. Det har jeg så ikke lige fået brugt, men det er meget smart, der er et spejl med. Så har jeg noget tyggegummi, Stimroll. Hver gang jeg er hos Nova, så får jeg altid mega meget tyggegummi, fordi de har så meget af det, så det er meget fedt. Og så ligger der lige en OB, eller aka tampon. Jeg er virkelig blevet træt af sådan at gå med bind og sådan noget. Jeg synes, det er meget nemmere og behageligere sådan at gå med en tampon. Ja, det var så, hvad jeg havde i min taske. Jeg håber, I kunne lide den her video, og at I måske lige fik snaget lidt i mine ting. Så ja, jeg håber, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. I må have det godt, indtil vi ses igen. Hej hej!